Hej alle sammen, det er Danny the Kid, der er tilbage med en helt ny serie. Jeg kommer til at kalde den for Arcade Games, eller bare arcade-spil, hvor jeg sidder her og spiller, snakker, laver hvad jeg vil. I dag der starter vi med vi starter med Skywars ind på Hypixel. Jeg tror bare vi tager noget insane så. Nå, men jeg er ikke så god, tror jeg. Jeg ved ikke, hvad jeg skal... Jo. Hvis I derude gerne vil... sådan, I sidder for eksempel og keder jer, eller sådan noget, I sidder og ser min video og tænker, hvorfor har ham her, Danny the Kid, et billede, hvor der står Danny Plays CSGO? Jo, men det er fordi engang der var jeg CSGO-player, og nu er jeg kommet over CSGO. Så nu spiller jeg bare en omgang Minecraft, men nu har jeg også lige brug for jeres hjælp, altså for dem, der kan finde ud af det. Eller bare nogen, der kan, eller gider, eller søde nok. Det er, jeg mangler faktisk simpelthen et helt nyt, altså, hvad hedder det nu, YouTube-profilbillede og et banner. Så hvis der er nogen af jer derude, der ser den her video og sidder og laver gratis YouTube-video, YouTube-profilbilleder og banner, så må I meget gerne kontakte mig. Det må I simpelthen. Jeg kommer til at lave et lille link til min Skype, tror jeg, dernede, og så kan I sidde der og kontakte mig derfra. Det var i hvert fald bare det topic der. Nu tager vi bare tilbage til spillet. Nej, jeg fik et chok. Jamen, lad os tage et game til. Det er det her nye noget. Så bare random så. Jeg kører med Kid Knight og sådan et, et bush, altså busk ting. Sådan en lille selv her. Ja, hvis der er nogen af jer, der også gider at spille med, eller være med i mine videoer, eller sådan noget shit. Men nu laver jeg ikke så gode videoer, og nu har jeg også lige fået OBS. Glem lige, hvad jeg siger der. Når jeg spiller helt alene, så sidder jeg optaget med OBS, fordi jeg sidder og spiller på Mac nu, ikke? Nu hvor jeg spiller på Mac, så er der lige præcis det problem med, når jeg spiller OBS imens, så er der også lige det problem, at når jeg skal optage med OBS, så er det simpelthen så dårligt. Det var bare noget det var noget. Så kan jeg ikke, hvis jeg nu skyper med nogle andre, ikke? Eller sidder og snakker med sådan vilddyr, eller... Så er det det med, at jeg ikke kommer til at kunne høre dem. Ja. Hvor er jeg heldig. Jeg kan ikke optage simpelthen med OBS, når jeg snakker med mine venner. Simpelthen, der bliver jeg bruge det, der hedder ScreenFlow 5. Og så er det der demo mode på, Nu sidder jeg faktisk optaget med OBS, og jeg tror, det går meget fint og sådan noget. Men det går ikke fint med det her PvP-ting. Nej. Der var også nogle af mine venner, der også foreslog OBS. Så jeg der i sådan timevis og prøvede at få fikset det der med, at jeg godt kan optage, mens jeg skyper med mine venner. Men jeg ved godt, hvad I sidder og tænker på. Om jeg har nogle venner? Ja, det har jeg. God mad. Ja, nu har jeg allerede glemt, hvor vi kom fra. Det var det der med, hvad var det? Ja, glem hvad jeg sagde. Hvad med glem? Ej, det her det er en fail video allerede. Jeg fejler for hårdt. Hvorfor? Okay. Det her det bliver heller ikke så meget. Nu må jeg gerne lige sige det her. Det er, når jeg sådan snakker med venner og sådan noget, så kan jeg godt finde ud af at bande. Men i videoer, så bander jeg ikke. Så
Det er det fandme akavet at sidde her helt alene nu. I kan også høre min mus klikke. Det er også meget nederen. Ej, nu kommer der der. Okay. Hvor er det lucky? Hvor er den anden her? Han gemmer sig her nu. Det her game, det ser ud til at gå godt. Ja. Hvor var han? Jeg tror, han faldt ned. Ja, lad os se, så må vi bare bygge os videre, eller... Ja. Pretty much er jeg ikke den bedste PvP'er, den her XD. Et kill, det er sgu også meget godt. Der ligger ting her. Det er gode ting. Jeg skal blokke mig ned, skal jeg det? Jeg kæmper som en mand. Hvorfor siger jeg det her, mand, når det ikke engang passer, jeg er en mand? Hehe, nej. Nu skal vi fokusere på flere gange her. Den der boy der, de er 2 timers, mand, de er 2 timers. Jeg dør, 100 p, ja, jeg døde. Det der, det er 100 p hack. Han sidder og kalder mig noob. Slap af, bro. Man kan se ham, hvad hedder han nu? Satstræ. Men det er dig, der bruger Kilaura 100%. Jeg kan bare se det. Det er også en pige. Du ved jo, piger. Når de timer, ikke? Ej, det er bare pinligt. Det er bare pinligt. Så står man FK. Jamen, så tager vi sgu bare vi tager nogle på games, og så lige pludselig så stopper jeg den. I må meget gerne smide ned i kommentarfeltet om, hvad det næste i min serie, i Arcade-serien. Hvad jeg skal spille der. Om det skal være... Det kan være... Hvad hedder det? Mange så kan jeg godt lige tige stille, mens jeg sidder her og snakker, fordi... Jeg dør. Hvorfor? Det er hack. I må meget gerne skrive ned i kommentarfeltet om, hvad det næste jeg skal spille som arcade, om jeg skulle spille Blocking Dead, eller noget. Jeg kunne også helt på en helt anden server. Ja. Lad os begynde igen. Men det her, det går bare. Jeg spiller indtil jeg egentlig har fået et win. Det kunne jeg være rigtig glad for. Okay. Skal jeg gå? Nej, det er protection. Det er 100% bare bedre. I tænker sikkert, fordi jeg er langsom, ikke? Det er også fordi, jeg er level 1 noob til Skywars. Var der ikke nogen blocks? Jo, der. Okay. Au! Ham der, han skader. Han er noget, hvorfor har jeg ikke en boost? Det er bare helt, det er dårligt lavet der. Nu skal Danny. En silverfish! Hvad laver den her? Er der nogen på menu? Jeg er bange. Han er 100. Men har jeg også en kiste heroppe? Ej, det mener du ikke. Hvorfor har jeg ikke en kiste, og han har en kiste? Han har 4 kister jo! Hvad er det for noget? Nu skal jeg gå højere op, eller hvad? Nu kommer jeg. Jeg er bange. Hjælp, mor. Mit anden kill. What was that weakness? Poison? I tænker, jeg sidder bare her og hyper over, mens I tænker, det var jo bare alt for nemt kill, fordi I er bedre end mig til PvP. Jeg ved det godt, jeg har accepteret, jeg er mega dårlig. Jeg fik noget. Det er jo rigtigt, jeg havde jo allerede... Havde jeg ikke en bue allerede? Det tror jeg, det ved jeg fandme ikke. Oh my god, så let's go ind på midten. Okay, nu må vi bare dø. Vi er 5 spillere tilbage, og jeg dør. Jeg dør selv, jeg som den første. Nu ved jeg ikke, hvad jeg tror. How to practice. Nej.
Nu går jeg bare YOLO. Det er jo bare hack. Det er bare hack, det der. Det gider jeg fandme ikke at se på. Nu går du væk. Gå væk med dig. Gå væk. Nu er jeg sur. Får jeg? Det mente de ikke. Det er løgn. Jeg har hack på 100p. Jeg er 100% hacker. Nu er jeg hermed blevet årets hacker. Hvis vi lige vender den her, ikke, så slutter jeg den her. Så slutter jeg allerede den her serie. Ej, ikke serie, jeg mener. Episode. Han er endnu værd. Nej, vi er 2. Ham der i midten, ham er jeg mega bange for. Okay. Jeg skal nok klare mig, Danny. Du er jo en bjørn. Han er sindssyg. Den i hovedet. Skal du have mere? Bare YOLO, mand. Får vi ham virkelig? Drenge, piger, gutter, gutinder, nu dør jeg. Jeg dør som den allerførste. Hvorfor er jeg så dårlig? Ej, mit hjerte det sidder her og banker. Og han er jo så god til PvP. Han vinder 100p. Jeg vandt med et halvt HP. Nej, det her det er hack. Drenge og piger, gutter og gutinder. Jeg er mega bange. Okay, mit hjerte det sidder her og banker mega hårdt. Så I lige mit liv. Ja, mit hjerte banker. Det er, I må meget gerne confirme, at jeg hacker. Ej. Jeg vil bare lige sige tak, fordi I gad så med. Eller vældig. Inden vi slutter af, ikke, så skal vi da lige sidde her og åbne en togbil. Jeg får sikkert noget mega dårligt. Ej, det stopper det der. Ej, det stopper jo. Ej, men altså, den var sgu da stadig god, den her episode. Jeg fik ham med et halvt HP eller 1 HP. Han havde endda spist gold af dem. Nå, men gutter og gutinder, alle piger og drenge, tak fordi I gad så med. I må huske at like og kommentere, hvis I kan finde ud af, eller hvis I gerne vil lave et YouTube-profilbillede, eller et banner til mig, så må I meget kontakte mig. Nede i beskrivelsen skriver jeg lige min Skype. Og så må I kontakte mig derfra, hvis I har noget eller sådan noget. Jeg vil blive meget glad for, hvis I sad her og brugte jeres tid på at lave et YouTube-profilbillede og måske et banner til mig. Tak fordi I gad at bruge 10 minutter af jeres tid på den her dårlige video. Ej, jeg må ikke bare sidde og hate. Ja. Farvel piger og drenge, rumvæsener fra rummet og hej.